Den her bil er den nye Dacia Sandero Stepway. Det er det den nye Sandero. Det kan vi se på, at den har fået et nyt rat for eksempel. Den har også fået nogle nye paneler. Hele materialevalget er blevet løftet ind i kabinen. Den ser mere lækker ud. Stepway, det er den forhøjede udgave. Den er lidt højere end den almindelige Sandero, og det betyder blandt andet, at den færdes udmærket på den vej, vi skal ud og køre på her om et øjeblik. Ude i motorrummet ligger der en 0,9 liters trecylindret benzinmotor, en 90 hestes motor fra Renault, og den fungerer altså fortræffeligt sammen med Sanderoen. Også udvendigt er der foretaget lidt ændringer, men det er vel det, vi mest kan kalde kosmetiske ændringer på sådan en Sandero. Den har fået nogle nye lygter, og den ser lidt anderledes ud. Den har fået nogle nye kofangere fortil og bagtil. Men det er jo altså også det løft, som den måske lige præcis havde brug for at få. Køreegenskaberne, de er fuldstændig identiske med den Sandero, som den afløser. Og som I kan fornemme, så har vi altså lidt mere frihøjde. Bilen den vipper en lille smule, det skal den også naturligt hen over de ujævnheder, vi kører på her. Det er jo sådan, at hvis man kører på sådan en meget ujævn vej, og selvfølgelig ultimativt sådan en, hvor der ikke er asfalt på, og der ikke rigtig er noget vejgreb, så er det vigtigt, at affjedringen sørger for, at hjulene kan komme ned i de huller, man kører hen over, i særdeleshed de trækkende hjul, fordi de er jo dem, der skal sikre, at man har fremfærd hele tiden. Nu er der ret tørt i øjeblikket, så det er ikke så svært at komme frem her. Kørekomforten på sådan en vej er forbavsende god. Vi taler jo altså ikke om en bil i millionkronersklassen. Det er en, det man kan kalde en discount-bil. Men om et øjeblik, så kommer vi så ud på en asfaltvej, og så kan I lige fornemme, hvordan ikke mindst støjniveauet det er, for det synes jeg er meget moderat. Og det er jo med til at give en god køreoplevelse, når man kører ud på en vej, som den vi har liggende her foran os. Motoren er kvik, her så glimmeren til bilen, og der var det der med lydoplevelsen. Der er der ikke meget, vi hører til den motor. Og til trods for, at den er lidt forhøjet i forhold til den almindelige Sandero, så har den udmærket svingeegenskaber. Den styrer sådan i det store hele derhen, hvor jeg gerne vil have den, og det er vel helt centralt, når man er ude at køre i en bil.